Vi har noget om deskriptiv statistik, og nu vil vi gerne starte med at finde middeltallet. Det gør vi ved at plus alle vores tal til venstre. Sammen der får vi et tal, der hedder 1019. Det vil vi så dividere med antal observationer, som altså er 25. Og ud af det tal får vi 40,76. Nu vil vi så vise, hvordan man manuelt finder medianen. Dette gøres ved hjælp af formlen n-1 delt i 2 plus 1, og n er antal observationer, som i vores tilfælde er 25, det vil sige 24 delt i 2 er 12, plus 1 er 13. Det betyder, at vores median i det her, den her talrække er 37,5. Her har vi så dataene igen, men hvor de bare er indsat i et punktdiagram, hvor de er indsat efter køn, pige og dreng og kondital. Nu vil vi så gerne finde medianen, og det gør den automatisk. Det gør Tia og Jens Beyer automatisk. Boom. Når det der er gjort, kan vi også dele det ind i kvartilsæt, og det gør vi ved hjælp af boxplot. Ligesom medianerne blev lavet af Tia og Jens Beyer, lader vi også Tia og Jens Beyer lave vores boxplot. Ved hjælp af boxplottene kan man se, at drengenes kondital er væsentligt højere end pigernes, og at drengenes nederkvartal er næsten det samme som pigernes øverkvartal. Dette var så vores film om median og middeltal.